Det er alarmcentralen. Hallo. Taler med Iben. Hej, Asger. Undskyld, du ved godt, du ringer 112, ikke? Ja. Ja, og har du brug for hjælp? Ja. Du skal ikke være bange. Har du drukket, Iben? Nej, det har jeg ikke. Nå, hvorfor har du ringet 112? Det var jeg at sige det. Ja, du skal sige det. Ja, nej, men så er det lige meget. Okay, ved du hvad, jeg lægger på nu. Hej. Jeg er bare ude at køre lidt, ikke? Ikke skal. Jeg er ude at køre. Hvem er du sammen med? Jamen, det forstår jeg godt. Iben, ved personen, du er sammen med, at du har ringet 112? Nej. Okay. Hvem tror du har ringet til? Himmelskat. Er det dit barn? Ja. Okay, godt. Bliv ved med det, Iben, og så stiller jeg spørgsmål, som du kan svare ja eller nej til, okay? Ja. Tak. Personen, som du er sammen med, er det en, du kender? Mhm. Har han et våben? Iben, personen du er sammen med, har han et våben? Jeg skal tage din arm væk.